Til Angora by Night med sang. Det er, og musik og det høje G. Aften står i sangens tegn, det er også sangens år. Yes. Og det er måske også X-Factors år, kan man sige. Ja, så vi lige har valgt at lave en slags X-Factor her i Angora by Night i aften. Fedt, mand. Fordi det er jo set med, der er noget, der hæver hele landet. Det er ud over det hele med Thomas Blackman og René. Alle er bare fuldstændig vilde med det. Og det er vi sgu også vilde med. Yes. Så det er X-Factor i aften, og aftens to deltagere... Skal lige have en lille en til at smøre sangløgnet. Ja. Okay. Ja. Stemmelæberne hedder det faktisk. Stemmelæberne. Sådan der. Jan og Karsten. Yes. Ja. Man plejer så at høre lidt her i starten. Hvordan ser det ud med hensyn til nervøsitet for eksempel? Er du nervøs? Ja, med hensyn til nervøsiteten, ja. Det må jeg sgu sige, jeg har virkelig været nervøs her i den her uge, der er gået. Ja. Det har du? Ja, det må jeg sige. Jeg har virkelig drømmet noget nervøs mave, og nervøsiteten den har i hvert fald haft godt tag i mig i den her uge. Hvad med dig, Jan? Er du nervøs? Hvad med dig, Jan? Jeg er ikke rigtig nervøs. Jeg har bare øvet mig. Du har øvet dig rigtig meget, ved jeg. Jeg er næsten ikke sovet. Nej, hvorfor sagde du? Hold kæft, du. Det kender jeg godt. Ja. Det er virkelig irriterende. Min kone, hun snakker som en hest, du mand. Så kan jeg ikke lukke øje, mens jeg vil. Nu snakker vi lige om Jan. Okay, er du klar? Føler du dig velforberedt? Er du ligesom klar til den store optræden? Jeg går benhårdt og koldt blodet efter sejren. Efter sejren, ja. Der er også mange, seere derude, som er klar til at... Hvad skal jeg ellers nu sige? Stem på mig. Ja. Okay, det er sgu en rigtig vinder. Det er en rigtig vinder, men det er der ikke også. Så nej, det bliver spændende at komme i gang om lidt. Nu sætter vi aftens første film på, og så er vi klar med den første deltager i Angora X-Factor. Hvem er det? Ha ha ha!
det har jeg. Ja. Ja. Var vi på Nyhavn i går? Det må jeg si. Det... I går kveld. Kjempegøy. Ikke gå igjen, det var fantastisk. Nei, det var med øl. Øl og... Ble litt full. Ja, lite. Nei, det... Så det er kjempegøy. Så fantastisk. Kjempegøy. I Danmark. Ja. Så scenen da. Drar vi til Luder. Til Luder, som vi kaller det. Ja, prostituert. Ja, det er isnøkket. Ja. Helt fantastisk. Ja, det var det. Det var det. Det var det. Ja, så får vi gå. Ja. Da får vi gå igjen til Berg. Hei på deg. Jeg ikke sætter hånden om. Så er vi klar med aftens første deltager i Angora Factor, vores egen lille X-Factor konkurrence. Og mine damer og herrer... Stik mig! Nej, ikke nu, ikke nu. Må jeg præsentere... Carsten! Mølby. Man siger kun fornavn, man siger kun fornavn. Stik mig en øl, ellers når jeg flik flak. Stik mig en øl, ellers når jeg flik flak. Stik mig en tur, for ellers når jeg flik flak i Randers Fjord. Ja, stik mig en øl, ellers når jeg flik flak. Stik mig en øl, ellers når jeg flik flak. Stik mig en tur, for ellers når jeg flik flak i Randers Fjord. Ja, stik mig en øl, ellers når jeg flik flak. Stik mig en øl, ellers når jeg flik flak. Stik mig en tur, for ellers når jeg flik flak i Randers Fjord. Hold kæft, du. Tusind tak skal I have. Tak skal du have. Tusind Carsten, tak. Dem og jeg. Ja, tak skal du have. Jeg skal lige have brillerne på. Tag lige brillerne på igen. Yes. Hvis vi skulle kommentere lidt på sådan det, som dommer, som man jo gør nu på det her tidspunkt. Skal lige have lidt til at skylle kirsebærne med? Hold så vil jeg, da kæft, mand. Jeg vil sige, du har virkelig... jeg har ikke sagt noget nu, Carsten. Du har virkelig... Du har virkelig karisma. Ja, tak. Okay. Du er fyret den af, ikke? Altså, du er sgu... Tusind tak skal du have. Du er en performer af Guds nåde. Okay, tak skal du have. Jeg vil sige, pitchen, som man kalder det, den kunne godt arbejde med. Det kunne den, ja. Okay, at du synger lidt renere, ikke? Ja, og det skal jeg nok tænke på. Hjemme i øvelokalet, kan man sige. Lige præcis, hjemme i øvelokalet. Godt. Har du kommentarer, Jan? Jeg vil gerne sige det samme som Simon. Okay, så siger jeg eddermame tak, Jan. Vil du tilføje noget, eller er det fuldstændig det samme, som jeg sagde? Ja, faktisk fuldstændig det samme. Okay, ja. Okay. Ja. Men det er taget til efterretning, og jeg siger tusind tak. Fint, okay. Jamen, tak for mig, og så vil jeg gerne sige også tak til... Ja, du skal ikke holde tak til nu. Misser og til... Nej, det skal du det er ikke Frode, som har sparket op. Okay, det er senere. Vi skal afgøre senere, hvem der har vundet. Okay, selvfølgelig. Om lidt er vi tilbage med aftens anden deltager i Angora Factor. Se med efter den her film. Der var et par. Jeg har ikke streget nogen nu overhovedet. Nej, det har jeg set. Og jeg er i gang med at vinde det tredje spil, Tommy. I rap. Tak for oplysningen, Einstein. Jeg tror, det bliver svært. Hvis jeg skal være helt ærlig. Find det gamle Tommy Lekur-held frem. Der mangler en. Så røg ja til os. Så tror jeg, det bliver svært, Tommy. Hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg skal bare... Kan du slå med din egen? Jeg skal bare have chancen. Slå nu med din egen? Ja, ja. Og jeg skal bare have chancen og se, hvor meget jeg kan komme op på det her. Så tror jeg, den var hjemme, Tommy. Hvis jeg skal være helt ærlig. Det tredje spil i træk. Jeg kan lige prøve at lægge sammen. 32. Og du fik ikke bonus 10. Det giver 62 plus 12. Det giver 74 plus 15. Det giver 89 plus 21, det giver 110, 125 plus 25, 150. Ja. Så er det så mig, og der var både. Og der var bonus, det var 50 plus 108. Åh! Oh.
Og det er jo 120 plus 50, det er 170. Men jeg tager kaffe op i tærningen, bedre. Nej, for pokker, så hæld det der ud igen. Gå lige om, hæld det ud. Plus 108, det giver 170, det giver 200. Det, jeg har allerede vundet. Det giver 230, det giver 255. Ej, jeg må virkelig sige, at jeg sidder i held nu. Det er også næsten lige for meget af det gode. Tre spil i træk, det plejer jeg jo ikke at vinde. Vel? Nej. Skal vi lige have en rundt? Nej, jeg gider ikke mere. Hvad? Behøver du træde mere rundt i det? Nej, vi skal bare lige have en sidste. Nej, du kan da nå at få revanche. Jeg gider ikke mere. Jamen, vi kan starte helt forfra. Jamen nej, jeg gider ikke mere. Træt af det. Det er jo bare held. Der er stadig ikke noget... Jamen, så vandt jeg. Man kan ikke tænke eller noget som helst. Det er jo ren held. Jeg tror, jeg har brug for lige at rende en tur. Rik? Nu? Ja. Jeg skal lige... Det er bare et spil. Ja. Og så reagerer du på den måde der. Se mig lige en gang, hvad handler det her om? Det handler om, jeg har behov for at komme ud og løbe en tur. Altså, for tit har jeg ikke tabt. Og så vinder jeg så i aften. Kom lige herop. Kom. Kom du. Nej, jeg gider ikke. Jo, kom herop og læg dig ned. Så. For fanden, gokke du hovedet i nu også? Ej, nu... Tommy... Så... Nej, nu vær! Skal lige... Jamen, hvad skal jeg gøre? Jamen, du skal ikke gøre noget! Nu ved jeg overhovedet ikke, hvad jeg... Jeg aner overhovedet ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg prøver at gøre det så godt, som jeg kan. Det er okay. Jeg ved bare ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg prøver at gøre det så godt, som jeg kan. Det er også, det er fint. Jeg kan ikke gøre noget af det, rigtigt. Nej, jo, det er fint. Jeg er glad ved det. Det er jeg. Det må du også undskylde. Det er fint nok. Det er fint nok. Kan vi ikke tage et bad, så? Tommy, så... Jo, så lad os gøre det. Kan du ikke vente til, at jeg har været ude at rende? Nej, jeg har lige brug for at mærke dig lige nu. Så lad os gøre det. Så kom lige. Ja. Bare lige kom. Nej, så lige kom op, så går vi ud. Hvad? Nej, kom lige her. Jeg skal ud bare... så. Jeg har lige brug for en app. Johanna, du sagde sådan, det sådan. Jeg kan fandme tage undskyld for al den ballade, vi kom til at lave i går nede til festen, og specielt undskyld til dig, Tim. Undskyld for det. Undskyld for det. Vi håber, du kan holde føje i dig igen, Tim, selvfølgelig. Det var lige at gevinde den idé, vi fik. Tak. Så er vi klar med aftens anden deltager i vores sangkonkurrence. Og mine damer og herrer, må jeg præsentere Jan! Super entré. Festen kan man ikke få se. Okay. Spændende sangvalg, hvis vi skulle evaluere lidt. Var der lidt med teksten til sidst, Jan? Eller? Det er som om, du ryger lidt ud af teksten nogle gange. Var lidt med teksten til sidst? Nej. Du ryger lidt ud, væk fra teksten nogle gange. Nej, gør jeg.
Men alligevel så havde din optræden en stor kvalitet rent sangmæssigt, synes jeg. Ja, det synes jeg. Altså performancemæssigt kunne man måske godt ønske lidt mere liv. Ja. Hvad for noget? Nej. Okay. Men altså, hver sin smag også, og hver sin stil, ikke også? Det er jo meget vigtigt at understrege. Føles det godt at stå og sidde og spille? Føles mega godt. Skal du have sådan noget? Føler du stadigvæk, du er på vej mod sejren? Jeg føler bare, jeg er lige på vej til bare at vinde overlænt. Fedt, mand. Okay. Ej, det tror jeg også på, skutter. Lad os se for det. Nu er det så, at man kan sms-stemme på de to deltagere. Nå, for helvede. Så se at finde telefonen frem, og så bare stem nu. Jeg henter lige min telefon. Og her kommer så aftenens sidste film. Stem på mig. Om lidt er vi tilbage med afgørelsen. Stem på jer. Hvad hedder det? Hvad sms'er man til? Stem på jer. Det ved jeg sgu ikke. Stem på jer. Stem på jer. Jack Doyle, det er hej. Yeah, i pip-hands. Og det er K.A. Yeah. Ah, Jack, det er K.A. Ejne og pip-hands. Aha. Ja. Rimelig i orden, beat. Ordentlig syg. Ah, Jack. Kan du ikke gøre det? Der var det fandme helst af. Nej. Den er fandme så stor, den der. Den er så ulækkert. Kan du ikke gøre det? Nej, samle nu op. Pas på, den er ikke gået i stykker. Det er for helvede, den er stor. Pas nu på, den er ikke gået i stykker. Det er for helvede. Jeg er stærk. Så jeg er stærk på at stue hundelort. Prøv lige at bringe en lille stykke af. Jeg skal bare lige prøve det. Kan du ikke lige gøre det? Nej, det gør du. Jeg vil helst da. Gør nu for helvede. For helvede. Jeg er stærk med hundelort i slangebøs over på pipans, når han kommer med aviser. For helvede. Kom han herned. Jeg tror, han skal til Jørgen Pihl. Så jeg er stærk. Og lige op med det der. Jeg er stærk. Stop det der, Køge. Så jeg er stærk. Jeg er stærk. Så jeg er stærk. Stop nu. Jeg har set, det er mega fedt. Det er for helvede, det stinker. Jeg er stærk. Er du ramt i hovedet? Jeg ramte over øret. Du er ramt på øret. Fy for helvede. Nej, der er ikke noget i øret. Prøv at filme her. Fy for helvede, du har fået et lort ind i øret. Ja. Har du fået slangebøs fra? Hvad? Har du købt den over net, eller hvad? Ja, den er købt over net. Må jeg prøve at holde den? Rimelig sød. Hvad koster den? 300. Ja, tak. Okay, mærk noget. Jeg har stadig lort ind i øret. Kan jeg ikke låne det ved? Er det bare det? Jo, selvfølgelig. Hvor er jeg kommet? Ja? Ja, selvfølgelig. For helvede, der er lort over det hele her. Har jeg noget rugbrød? Min mor, hun er ikke glad for alt det hundelort her. Har jeg noget rugbrød? Ja, det tror jeg nok. Prøv lige at lukke til min finger. Så har jeg fået et stykke papir i hånden, hvor der står hvad aftens resultat af sms-afstemningen okay. Jeg vil lige starte med at sige, at
jeg er ikke klar over, hvordan ind i helvede folk har fået stemt, og hvor de har sendt sms'er til og fra og alt sådan noget der. Okay. Så jeg har bare nogle tal og nogle resultater. Jeg tror, det bliver Jan. Som kommer her. Nej, tak. Vinder af... er... Ja, bare roligt. Vinder af aftens Angora-faktor er... Flyt lige din arm. Karsten! Mig, Karsten? Ja, det er ikke Karsten. Karsten Mølby har simpelthen fået flest stemmer i sms-afstemningen. Tusind mange tak. Jeg er simpelthen så ovenud lykkelig. Det er den bedste dag i mit liv. Jeg er simpelthen så... Det er, jeg tror, der er lidt tanke til. Ja, okay, så kan jeg lige... Jeg er så glad og beæret over, at I kære elskede seere har valgt mig, Karsten Mølby. Lille Karsten nede fra Greverøy, som ingen havde regnet med, skulle blive op, vokse op og blive en stor blomst. 10 sekunder. Tak til Futte nede fra Kronen og til Børge over fra Pilevænge og modet dit gamle drøm. Det havde du ikke regnet med, om Karsten var. Men her står jeg i al min stjerneglans og vinker ud til jer. Tak skal I have. Tak til Danmark og til... Ja. Så alle, som har stemt. Så må du gerne afslutte mig. Og til søn, men jeg skal lige huske min elskede søn Jørgen, ja. Som har haft så mange problemer med sin højre arm, der ikke ville virke. Det var noget sent, han kom på en eller anden måde i din takketale. Han kom sent til verden, det gjorde han virkelig. Ja, det var mere, han kom sent i din takketale. For sent født. Tillykke med det. Og han blev presset under fødslen, så tror jeg, vi har haft takket. Han har knævet med hovedet. Jeg må indrømme, jeg selv lidt overrasket over netop det her resultat, i og med, at jeg personligt synes, at Jans optræden havde mere musikalsk tæft. Ikke nogen tvivl, Jan. Så kan det gå derude. Du er en dejlig modstander. Nogle gange er det mere form end indhold, der... Måske skulle vi simpelthen afslutte aftens sang. Konkurrence med... Med en god sang. Med at synge vindersangen. Det er jo det, man gør. Det er en god idé. Okay. Det er med på. Stik mig en tur, for ellers slår jeg flik-flak i alle jord.